Okay, altså for det første så vil jeg sige, at jeg blev inspireret af musik fra i dag og musik fra 70'erne. Det der inspirerede mig til at lave musik, det var helt klart en rapper, som hedder Lupe Fiasco. Der var jeg cirka 14 år, og da jeg hørte ham for første gang, der hørte jeg det, man kalder conscious rap for første gang. Før det havde jeg lyttet til en hel masse musik, som... Du ved, jeg var fascineret af det, men det var ikke det, der inspirerede mig til at lave musik til at starte med. Jeg lyttede til Ja Rule og alt det, der var fedt i 2014 og 2005. Når jeg kigger tilbage på det nu, så er det sådan ret cheesy, det jeg plejer at høre. Men da jeg hørte en som Lupe og en som Kanye West, du ved, 2006-2007, der gik det op for mig, hvad det var, jeg gerne ville lave. Det gik også op for mig, hvad det betød at rappe for mig. Efter jeg fandt ud af kunstnere som Lupe Fiasco, du ved, der begyndte jeg at lytte til mere og sådan noget bevidst rap. En som Kendrick Lamar tilbage i 2010 har været super inspirerende for mig. En som J. Cole har været sindssygt inspirerende. Jeg lytter også meget til et band, som hedder Little Dragon. Jeg elsker The XX. Der er en hel masse, jeg tager inspiration fra. Altså, jeg elsker indie rock og indie pop, så meget som jeg elsker rap. Jeg kan lide alle genre, undtagen for sådan heavy metal. Som producer, du ved, så synes jeg også, det er vigtigt at kunne lide forskellige genre. Jeg elsker også Kid Cudi. Altså, jeg elsker det, jeg elsker ved Kid Cudi, er den måde, hans beats lyder. De har en helt speciel lyd. Jeg er også producer, så selve lydbilledet for mig i musikken betyder ekstremt meget. Jeg vil også sige, tilbage i 2007, da Lupe Fiasco inspirerede mig en hel del, der var der også en hel masse grime, som inspirerede mig. En som Dizzy Rascal med hans plade Boy in the Corner var super inspirerende for mig. Den lyd, som han har i sine beats, kommer du aldrig til at finde nogensinde. Det synes jeg er super fedt, og der er en hel masse grime kunstnere, som jeg synes er fede. Der er også JME, han er også en producer og en rapper selv. Hans beats er også rigtig spændende og wily, og en hel masse andre. Men lige for at nævne nogle af de helt vigtige for mig, så vil det være dem tre, Wily, JME og Dizzy Rascal. Grime-lyden har, altså, den har nogle specielle trommer, de har rigtig industrial drums, du ved, der er virkelig cheesy, når du bare sidder og lytter til dem hver for sig. Men den kan noget helt specielt, at den kan få dig virkelig op at køre. Det hele kører i 140 bpm, som er et relativt hurtigt bpm, og den har en speciel undergrundslyd, som man bare ikke finder andre steder. Jo, selvfølgelig, altså sådan, den er blevet større nu i dag, og du kan godt finde en baseline, som man har i grime i amerikansk musik i dag, og selvfølgelig også ikke kun i dag, men måske også for 10 år siden. Men det er meget mere udbredt, end det var for 10 år siden. Men den kan, ja, den kan få en op at køre. Den giver en ny følelse, som jeg ikke har følt før med amerikansk rap. Jeg startede med at lave grime. Og der var jeg inspireret som folk som Dizzy Rascal og JME. Og der ville jeg gerne lave noget, som var rigtig hårdt. Og have nogle rigtig hårde punchlines, og det så prøvede jeg så. Samtidig med det, så ville jeg også gerne lave kærlighedssange. Så det var sådan en ret grineren kombination, jeg prøvede at føre for der. Så fandt jeg frem til, at jeg ville gerne lave sådan blødt grime. Og det var sådan lidt mærkelig ting at være ude i, fordi det er der ikke rigtigt. Og så gik det op for mig, at jeg ville bare gerne lave meget bevidst musik. Fordi det var ligesom det, som fik mig interesseret i musik til at starte med. Og så begyndte jeg bare at skrive om hjertesorg og kærlighed, og så blev det som mig og min kammerat kalder for eksistentiel rap. Rappen handler bare om at eksistere nu. Og det jeg vil sige, det er sådan, det har gået med det. Som jeg sagde før, eksistentiel rap er helt klart en af måderne at beskrive det på. Udover det, så vil jeg sige, hvis man hører min musik, så kommer man til at høre en hel masse forskellige genre, og man kommer til at kunne høre, at det bliver inspireret fra alle mulige forskellige steder.
Så det er svært at sige lige præcis, hvad det er, det er inspireret af. Men det bliver 100% inspireret af dancehall, og en hel masse rap også, grime. Vi kan være ude i noget pop, noget indie rock, måske også bare noget rock. Det er en blanding af det hele, vil jeg sige. Når jeg sidder og laver musik, så sidder jeg ofte i mit værelse. Det starter med, at jeg laver et beat. Når jeg har lavet nogle melodier og nogle trommer, som jeg synes lyder gode, så lægger jeg et omkvæd på det, så synger jeg et eller andet. Nogle gange så nynner jeg det ind, og så skriver jeg efter. Men som regel, så lægger jeg et omkvæd først. Når jeg har et godt omkvæd, som jeg synes er fedt, og jeg synes, det her, det fungerer, så rapper jeg et vers over det. Jeg skriver et vers, og så rapper jeg over det. Og ja, det er sådan set processen bag det. Jeg prøver at ikke lytte til musik, før jeg laver musik, og ja, prøver at gå lange ture, eller prøver at lave andet end musik, for at have en god session. Det er ligesom der, hvor jeg finder inspirationen, fordi hvis jeg bliver ved med at lave musik, så kommer der bare ikke noget til sidst. Så jeg har fundet ud af her på det seneste, jo mindre musik jeg laver, jo mere musik kan jeg lave et eller andet sted.